også meget irriterende. Altså, så er Sofie delt på en svag hold op igen, og jeg hader det der rundbold, når Kasper skal være med. Han kan aldrig gribe bolden alligevel. Hæft, man, og jeg er de forkerte sko med. Det er en rigtig dårlig dag. Hold kæft, hvor du ringe, mand. Du kan ikke engang gribe bolden. Hold din kæft. Din lille 4. klasses elev, mand. Hold din kæft. Kæft, hvor du ringe, mand. Tig stille. Ja, mand. Kan da ikke skubbe? Tig stille. Flot, mand. Ikke? Spil. Stop. Hvad foregår der der? Okay. Vi har lige brug for at snakke om nogle ting her. Helt ærligt, Sofie. Ved du hvad? Hvorfor var det egentlig, du blev lærer? Du æder med mig ringe til det. Ved du hvad? Det irriterer mig bare grænseløst, når du skal kritisere, hvordan jeg underviser. Du skal altid ødelægge det hele for alle andre. Du er bare dårlig til det her. Det er dig, der ødelægger det hele. Du er bare altid så sur. Jeg er kun sur, fordi det er nødvendigt at være sur, når du ikke gør, som jeg siger. Du skal ikke bestemme over mig. Det skal jeg i hvert fald. Det vi lige har set et eksempel på, det kalder man ulvesprog. Selve begreberne girafsprog og ulvesprog er opfundet af en amerikansk psykolog ved navn Marshall B. Rosenberg. Og han har valgt at bruge netop udtrykket girafsprog på grund af, at giraffen er det dyr i verden, der har det største hjerte og det bedste overblik. Det girafsprog kaldes også ikke-voldelig kommunikation, IVK, eller konstruktiv kommunikation. Og det er et redskab, som man kan bruge til at bevare en dialog i en samtale. Og det vi så lærerne gøre her, det var at gøre netop det modsatte af det. Han brugte ulvesprog. Han iagttog ikke, hvad der foregik, men vurderede, dømte og anklagede i stedet for. Så reagerede han umiddelbart direkte og med det samme på sine følelser og forholdt sig ikke til dem. Han så ikke elevens behov, men i stedet for med det samme beskyldte og bebrejdede eleven. Desuden så bliver der ikke bedt pænt om, at eleven skal opføre sig ordentligt, men i stedet for bliver der stillet krav, og eleven bliver beordret til at være på en given måde. Altså kan man overordnet sige, at det er et ulvesprog, en der taler ulvesprog. Han taler ud fra vurderinger, anklager, kritiserer, dømmer og stiller krav. Sofie, du er bare en rigtig dårlig lærer. Hvorfor var det egentlig, du blev lærer? Jeg kan godt se, rigtig sur lige nu og ophidset, men jeg vil meget gerne snakke med dig om det der bagefter. Men lige nu skal vi lige snakke sammen. Jeg gider ikke at snakke med dig. Det kan godt være, at du ikke lige har lyst til at snakke med mig lige nu, og det er også helt i orden. Men på et eller andet tidspunkt bliver vi nødt til at snakke sammen. Hvis du er sur og har brug for at lige være lidt sur, så må du godt gå derhen og være sur. Men her, så skal vi lige snakke sammen om, hvordan det bliver en god time. Nu skal I høre her. Jeg er så interesseret i, at det her skal blive en god time. Og for at det skal blive en god time, så bliver vi nødt til at være enige i nogle ting. Er der nogen, der har en idé om, hvad det var, der gik galt nu her? Hej Troels. Hej Sofie. Der var nogle ting i dag i idræt, som gik lidt skævt mellem dig og Kasper, som jeg kunne se det. Og jeg kunne bare godt tænke mig at høre, hvad var det, der gik galt? Eller hvorfor var det, der gik galt? Det var fordi Kasper han skubbede til mig, det vil jeg ikke finde mig i. Det kan jeg godt forstå. Det er jo aldrig okay at skubbe. Så det vil jeg meget gerne snakke med Kasper om. Men hvorfor tror du, han begyndte at skubbe? Det ved jeg ikke. Nej, det ved du ikke. Det var ikke fordi, du sagde noget til ham, eller som kunne have gjort ham sur. Måske. Ja. Måske. Jeg synes, det virker sådan lidt mærkeligt, hvis han bare lige pludselig begynder at skubbe. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, jeg ved godt. Der var nok... Jeg sagde lidt til Kasper. Ja, sådan noget lidt, som ikke var så pænt. Ja.
Hvis vi nu fandt Kasper, vil du så måske være i stand til at sige undskyld til ham? For det, du sagde? Ja, det vil jeg. Og Men han skal også sige undskyld til mig. det er rigtigt. Og hvis nu, at der er nogen, der kommer og skubber dig, hvad kunne så være en god måde? Hvad kunne være en god ting at gøre? Det I var stedet at for komme måske- til dig og sige, at jeg skulle. Det er nemlig rigtigt. Fordi hvis du skubber igen, så bliver det bare værre og værre. Sidst ender I måske på hospitalet. Det ville være lidt trist. Ja. Så det er aldrig en løsning at begynde at skubbe og slå igen. Det bliver bare værre. Så kom til mig, hvis der er nogen, som enten skubber eller slår dig. Og så får vi snakket om det. Skal jeg nok. Okay, Troels, der er lige en anden ting, som jeg også bliver nødt til at snakke med dig om. Og det er, hvordan du og jeg taler til hinanden. Jeg har brug for, at hvis du nu synes, at jeg er en dårlig lærer, som du sagde til mig i dag, eller hvis der er nogle ting, du synes, som er lidt træls, så har jeg brug for, at du kommer og siger det til mig, ikke midt på græsplænen foran alle de andre, men så vil jeg gerne snakke med dig om det alene. Det er ikke noget, som vi skal snakke om foran alle mennesker. Jeg vil meget gerne høre, hvad det er, du synes, men hvis du bare ikke har noget at sige, end du er for dum, så du er det ikke rigtigt. Hvad var det, du mente i dag, da du sagde, at jeg var en dårlig lærer? Jeg synes bare, det var ligesom mig, der fik skylden også. Og Kasper skubbede, og jeg synes bare, det har været en dårlig dag. Og så kom jeg til at sige sådan til dig. Så det var Jeg ikke... kan godt forstå, at du har haft en dårlig dag, og man kan komme til at gøre nogle ting, man måske fortryder bagefter. Hvad kunne du måske sige til mig? Undskyld, Sofie. Jeg er ked af, at jeg kom til at kalde dig for en dårlig lærer. Det er du ikke. Det vi så her, det var et eksempel på en lærer, der brugte girafsprog. Og det er jo især noget, man bruger inden for psykologi og konflikthåndtering. Og er man rigtig god til girafsprog, så forsøger man at forhindre en konflikt i at opstå, før den rent faktisk opstår. Og det kan man gøre ved at lave en klar afklaring omkring forventninger til den opgave, der skal løses. Det kan fx være i hjemmet omkring huslige gøremål, på arbejde eller i gruppeopgaver eller så videre. Det kan i hvert fald være noget, der kan forhindre selve konflikten i at opstå fra start. Ydermere så, uanset hvordan en konflikt bliver håndteret, så forsøger en taler af girafsprog altid at holde fokus på selve problemet, komme med en løsning på problemet, frem for at køre rundt i konflikten. Og derfor slutter man altid af med et forslag på en løsning eller et løsningsforslag. En rigtig god giraf forsøger at lytte til sine egne behov, sine egne følelser og lære at udtrykke dem. Og i det samme også over for andre, altså man forsøger at iagttage den andens behov, den andens følelser og ønsker. Og så bevarer man dialogen, blandt andet ved at spørge ind til, hvad den anden egentlig mener, hvis vedkommende ikke selv har lært det, som jeg sagde i punkt 1, at udtrykke sine egne behov, ønsker og følelser. Ydermere så forsøger man at undgå at angribe den anden, forsvare sig selv uanset hvad, og så man prøver at forhindre, at dialogen afsluttes ved, at den ene forlader samtalen eller afviser den anden.